For mange, der er noget af det mest grænseoverskridende, sådan nogle rock gardens som den her bag ved mig. Den her er i virkeligheden ikke ret lang, men den er ligesom indgangen til en nedkørsel, som i forvejen er svær. I dag der kigger vi på, hvordan man overvinder de her rock gardens og bliver bedre til at køre dem og får mere selvtillid på sporet. En af de ting, som er rigtig, rigtig vigtigt, når man går i gang med at køre i rock gardens, det er, at man er committed. At man er klar til det, og man mentalt er på. Problemet er, at hvis man kører for langsomt ind i de her sten, især dem, der bliver store, jamen, så vil cyklen simpelthen have en tendens til at stoppe på de store sten, og så vil man ryge ud over styret, hvis det går værst, og alternativt bare falde til en af siderne. Så det er rigtig, rigtig vigtigt, at man tænker, at nu gør jeg det her, og så kører man. For at det skal lykkes, så er det også vigtigt, at man kommer ind med den rigtige hastighed. Og så lader man egentlig cyklen trille hen over stenene. Man skal ikke til at korrigere hastighed, når man er i rock garden. For hvis man bremser, så smutter hjulene typisk på de glatte sten. Og så er der en risiko for, at man falder. Så tilpas hastigheden, når man kommer ind. Når vi kommer ud og skal køre igennem en rock garden, så skal vi have vores grundposition i orden. Jeg lægger lige en video op her, hvor nogle af vores gode drenge i MTB-TV, de lige går igennem, hvordan det er med den der grundposition. Det er vigtigt, at man får dyppet hælene, så man får vægten placeret en lille smule bag på cyklen, så forhjulet kan køre over. Men omvendt må man heller ikke komme så langt tilbage, at man mister kontakten med forhjulet. Samtidig så er det rigtig vigtigt, at man tænker den tanke, at cyklen skal være lidt løs under sig. Man skal holde løst i håndtagene. Man kan forestille, nu er det snart nytår, man kan forestille sig, det er champagneglasset. Man skal holde så godt fast i det, at man ikke taber det, men omvendt må man ikke stramme så meget, at man knuser det. Grunden til det er, at hvis vi sidder og spænder her, så bliver vi simpelthen spændt op igennem arme, og det forplanter sig til hele kroppen. Og når vi så kører hen over stenen, så er vi helt stive. Vi skal være løse i kroppen, så vi kan hjælpe cyklen med at komme hen over stenene. Og på den måde, så får vi mere flow igennem rock garden. Når man går i gang med at køre rock garden, så er det vigtigt, at man finder en, som man rent faktisk tør at køre i. Og det kunne være sådan en som den, der er her bag ved mig. Det, der er fantastisk ved den, det er, at der er sten af mange forskellige størrelser. Det er ikke en fabrikeret en, og i takt med, at man bliver bedre og mere modig, så kan man vælge sin linje ned igennem rock garden og køre over større og større sten. Der er utrolig forskel på de forskellige rock gardens, vi har i Danmark. Der er mange forskellige størrelser på stenene, og nogle ligger på stejle skrænter, og nogle ligger på mere flade arealer. Og sågar der er også bygget nogle opad for at forstærke opkørsler. Fælles for dem, det er, at de ofte er bygget af marksten. Og marksten, de har altså ligget i jorden i mange, mange år, og er blevet sandslæbet og er blevet rigtig pæne og runde. Og det betyder altså også, at de bliver glattere. Kører man på dage, hvor det er fedtet og mudret, jamen så sidder der sand og mudder på dækkene. Og det gør altså, at når man kommer hen over en rock garden, så har hjulene eller dækkene en tendens til at glide på stenene. Derfor så er det rigtig, rigtig vigtigt, at man husker det her med grundstillingen og holder lidt i cyklen. Sådan en rock garden, som er her bag ved mig nu, den er ret svær at køre, fordi at den ligger med et sving i. Og som jeg tidligere var inde på, så er marksten fra Danmark rigtig, rigtig glatte. Så når det ligger her i et sving, så bliver det rigtig svært at køre det. Så der er det vigtigt, at man tænker over de her grundprincipper, når man kører rock garden. Ned med hælene. Lad cyklen køre. Lad den lave svinget for dig, så du ikke sidder og rykker i rattet. Yes, hvis du synes, at det er fedt at se de her teknikvideoer, så kan du klikke mig her på maven for at følge kanalen. Du kan også heroppe se det, som drengene lavede om grundposition lige for nylig. Og hernede, der har vi en video også her fra Vesterskoven, hvor Simon han kører Devil's Drop og Devil's Little Sister, som er nogle af de værste rock gardens, vi har i Danmark. Så enjoy!